Godt, jeg er klar til at tage mig ud af systemet og starte med at låse min rebbremse af. Med 2 halvstik, som er sikker med en karbin. Så laver jeg et marineknop øverst på mit reb, som jeg fæstner i min bundsikring. Jeg vil lige lave en prosik her øverst. Sådan her. Godt. Marinenknubbet fører jeg ned igennem karabinen. Så tager det rundt 3 gange. 2, 3 gange. Og 1, 2, 3 gange rundt. Og ind igennem de 2 brusiksknure og strammer ned. Så laver jeg en HMS på den sidste del af rebet, som jeg vipper ind i min bundsikring også. Og låser. Godt, så er jeg klar til at tage mig ud af det øverste system, jeg har heroppe, som jeg har låst mig ind i til at starte med. Sådan. Hold godt fast i rebet og arbejde fingrene ind under knuderne, så man hele tiden har fast i rebet. Fat ned foran bremsen og arbejde fingrene ind og træk slækket ud her. Godt. Nu står jeg tilbage og har aflåst den her, så hvis jeg sænker en lille smule, så kan jeg trække vægten over i marineknubbet. Sådan der. Så marineknubbet bliver stramt. Så kan jeg stramme min HMS op. Når den er næsten stram, kan jeg slippe til forreste reb. Og stram op. HMS'en sikrer jeg med 2 halvstik og en karbin. Og så er jeg klar til at tage mod bundsikringen. Så bliver al vægten overført til bundsikringen, og jeg kan gå.